Det her, det er part 7, tror jeg. Det er sjovt, jeg har lige næsten siddet og hørt, starten, fordi jeg tænkte, okay, jeg kan nok ikke huske, hvad det er. Ej, jeg er bange for, at jeg lige har åbnet den, ligesom jeg gjorde med en fly. Jeg fik sådan et fly også. Hvis ikke jeg husker det, så var jeg oppe for sådan en børnebillet. Eller hvad hedder det, feriebillet. Jeg ved det ikke rigtigt, jeg tror det er en feriebillet. Jeg er helt sikker. Skriv det ned i kommentaren. Jeg fik den ved Ballerup. Nej, jeg skulle da få en hund. Jeg har fået en hund. Eller hvad? Nej, jeg tror ikke det er en hund. Men det sidder og siger, at jeg har fået en hund. Er det dinosaurer? Det er en dinosaur. Nej, det var ikke en T-Rex. Jeg er bange for, at dens ben ryger af. Det er en Tyrannosaurus, tror jeg det hedder. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Bare hjælp. Så jeg lige får dens hoved. Jeg har fået noget. Ej, jeg har næsten fået noget. Jeg mangler lige dens ben. Den kan lige tage med børsten, tror jeg. Ej, det tager lige lidt, så kan jeg mærke. Så 6 videoer tog det. Og for min dinosaur her. Jeg har den ikke ude nu. Det har jeg snart. Jeg tænker på, at det tager 7 videoer. Wow. Så det er virkelig også dårligt til at grave ned. Og det er sjovt, hvad jeg vidste ikke, hvordan man gjorde. Ja, der var ikke nogen. Jo. Uli. Jeg fik den. Der er en, der hoster. Okay, jeg får lov til at se den i gangen. Jeg har ikke gået i det, hvad jeg kan gøre nu. Okay, se. Jeg får noget af det, ikke. Se. Så filmer jeg lige ud her. Så kan jeg gøre snart. Jeg går lige ud. Aus. Ja, det er fordi, jeg har en hævel over en hævel. Adjo. Jeg siger bare adjo. Skal vi lige gøre sådan her. Og min telefon, den er sådan her. Her.